mås tro, det var for en starut. Ja, enten var han fra udlandet, eller også var han fra Amerika. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvad er det, du ikke forstår? Og det skal væk alt sammen. Den her gamle gårdsplads og bygningerne. Stedet, som har været familiens hjem i generationer. At I kan få jer selv til det. Man kan ikke bremse udviklingen. Tiden er løbet for sådan noget som det her. Produktionen af kirsebærvin, det kan jo ikke engang forrente sig. Nej, fordi det ikke er blevet passet. Jørgen siger også... Hvis det er Jørgen Knudsen, du mener, så har han ikke noget at skulle have sagt. Jeg har da selv ansat ham som bestyrer. Ja, på Sofienberg. Men han skal ikke rode sig ind i noget her på vingården. At du finder dig i det, Johan. At du finder dig i kritik fra den personage. Du er alt for skikkelig. Det er du til gengæld ikke. Hvad var det for nogen? Ja, de er hverken fra udlandet eller Amerika. Nej, de er fra Næstved. Nå, det fik nuller i den gale hals. Altså, den hest, den går rundt og er skide fuld altid. Ja. Spiller ingen rolle. Fuldskab går over, lille Morten. Det gør dumhed ind. Kom. I er klar over, at disse byplanstegninger er strengt fortrolige. Så ikke et ord om det til nogen, vel? Naturligvis ikke. Vil det sige, at kommunens borgere normalt intet ved om, hvad der kommer i inderzone og hvornår det sker? Ja. Jamen, hvorfor? Ja, undskyld, at jeg spørger så dumt. Af hensyn til jordspekulation. I det øjeblik gården her kommer i byzone, vil jordprisen ryge helt i top. Og kommunen er meget interesseret i at købe. Det ved jeg alt om. Se, på hele dette område her, der bliver der altså villabebyggelse. Og syd for linjen, der bliver der højhuse, og herover der bliver der supermarked og cafeteria, og plads til parkeringsplads. Kom ind. Brevene til underskrift. Nej, det kunne du godt have ventet. Og det kan salget af vingården åbenbart ikke. Jo, til i morgen kl. 12. Men så heller ikke et minut længere. Det her ville aldrig ske, hvis onkel Olsen havde levet. Hvad mener du med det? Olsen var ansat i firmaet. Han havde vel ikke noget at skulle have sagt. Skal de helvedes maskiner her? Rive hele lortet ned i morgen tid kl. 8. Jamen det er så uladsiggørligt, det! Ja, det er nok desværre rigtigt. Se nuller, hun er lige ved at besvime. Der er ikke nogen, der begynder i morgen tidlig. Det skal de jo ikke råde med ind i, lille frøken. Jo, det kan de lige stole på, jeg skal. Der blev hun sgu galt. Det ser sgu lovende ud. Ja, det gør det. Det er simpelthen dit livs forretning. Du får jo også noget ud af det. Jamen, jeg klager skal heller ikke. Gud ved, hvad hun nu finder på. Find lige ud af, hvad der er i vejen. Anders, gå ned og snak med hende. Du er nok den, der bedst kan bringe hende til fornuft. Jeg kan da prøve. Alt det plader rager mig en parband. Jeg har mine ordre fra konsulen, og dem retter jeg mig efter. Skal jeg save det ud i beton? I den gamle konsuls testamente står der klart og tydeligt, at vingården hverken må sælges eller rives ned før tidligst 30 år efter hans død, så frem der bare var en Martin, der satte sig imod det. Og jeg er en Martin, og jeg sætter mig imod det. Grete, de 30 år er jo gået. Nej, først i morgen middag kl. 12. Det er nemlig tidsfristen. Og hvis nogen begynder nedrivningen før, så er det lovstridigt. Ja, så meget jura kan jeg da. Og hvis en af familien ønsker at købe, så er vedkommende forkøbsret. Fuldkommen rigtigt, men du kan jo ikke skaffe 500.000 til i morgen kl. 12. Hvad ved du egentlig om det? Lad os nu ikke stå og diskutere det her. Jeg kommer over og snakker med dig senere på dagen. Jeg lover dig, der sker ikke noget, før vi to har talt sammen. Okay. Jeg er bange for, at vi har set vores egen ende her på vingården, lille nuller. Men hestebøffer, det skal de i hvert fald ikke komme til at lave hver dag. Han har altså været en kedelig fyr, den konsul.
Nej, hans bror Wilhelm, det var en guttermand. Altid venlig og høflig og ærlig og hæderlig. Jeg har lige taget en røg spjældet for bedrageri. Han har sgu aldrig været noget spjæld. Han rejste til Amerika. Jeg får undgå at komme i spjældet. Som jeg dog græd, da han rejste, og da han døde. Nej, han ville aldrig have gået med til at jævne Vingården og jorden. Nej, han ville have jævne konsul med jorden, hvis han havde vidst det her, og inden var rejst til Amerika, og inden var død. Katie? 3. Ja. Ja. Skål og velkommen. Tak, tak. Og de fungerer altså sådan som det hele. Ja, jeg fungerer både som benzin- og krovært. Det vil sige, det er min søster Nicoline, der har krogen. Ja, og hun er på vej lige nu. Nå for satan. Min søster Nicoline, du kan ikke lide det. Ja, sådan går. Nej, det har jeg forstået. Skål. Søren! Hvorfor er du ikke ude at køre? Jeg kan ikke på tankvognen nu. Den her har placeret sin bil, sådan så jeg ikke kan få den ud. Men du har jo selv set det. Er det dem, der har parkeret sig idiotisk? Den herre kommer direkte kørende fra Amerika. Han vil gerne både spise, sove og bo her. Hvorfor det? Hvorfor? Ja, hvad bringer dem på disse kanter? Det er jo ikke ligefrem et sted, turisterne plejer at komme mylderne. Nej, netop. Det er derfor. Jeg vil gerne være i ro og fred. Og der er jo smukt på disse kanter. Katie, vis den her op på nummer 3. Er det ingen bagage? Jo, det har jeg i vognen, men det klarer jeg selv. Mystisk. Meget mystisk. Hvad tror du, han kommer fra, Pallesen? Jamen, han sagde jo, at han kom for at få fred. Og den tror du på? Så helt for alvor? Jamen, hvorfor skulle han ellers være? Hvad? Det finder jeg ud af. Jeg forstår naturligvis godt, du er ked af det. Vingården betyder jo også noget for mig. Vi har dog leget sammen der som børn. Men hvad? Ja, du må også prøve på at se sagen fra din grandonkels side. Han har jo aldrig følt noget særligt for stedet, og nu har han chance for at gøre en rigtig god forretning sammen med fars. Penge. Det er åbenbart det eneste, det drejer sig om. Ikke altid, men dengang drejer det sig om millioner. Om millioner? Ja. For Vingården? Ja, ikke for Vingården som sådan. Den er jo ikke noget særligt værd, specielt ikke sådan, som den har været drevet de senere år. Jorden, altså. Den kommer i byzone. Jeg har ikke sagt noget. Men du benægter det heller ikke. Din far er borgmester og en meget dygtig sagfører. Han kender alle byudviklingsplaner længe før nogen anden kender dem. Derfor har han dannet det der konsortie sammen med konsulen. Så køber de jorden nu, hvor den er billig. Fordi de ved, at om et par år får de millioner for den som byggegrunde. Ikke om et par år. Om 5 måneder. Det din far laver i den forbindelse. Er det ikke misbrug af betroede dokumenter? Ja, nogen vil vel opfatte det på den måde. Jeg foretrækker at kalde det forretning. Men er det virkelig lovligt? Far indlader sig aldrig på noget ulovligt. Det er han for smart til. Det er du åbenbart også. Nej, du, jeg er ikke smart. Hvis jeg havde været smart, så havde jeg vel ikke været så åbenmundet, som jeg har været over for dig. Du skal heller ikke prøve på at være smart. Det egner du da slet ikke til. Er du forresten klar over, at jeg elsker dig? Hvad du siger? Du hørte jo godt. Lad nu være med at misbruge det. Au!
Jeg løber en lille tur. Jeg kommer ikke sent tilbage. Jeg går med. Det kan jeg ikke tænke mig. Nå nej, nu du siger det. Hallo. Er det dig igen? Hvad så? Er han dansk-amerikaner? Hans bil har amerikanske nummerplader, men han taler pæredansk. Ja. Ja, jeg lover jo at ringe, hvis der pludselig skulle dukke nogen fremmede op. Hvad for noget? Nej. Nej, det er jeg altid ikke meget for. Det er muligt, men det er nødvendigt. Det er usandsynligt, at en dansk-amerikaner skulle flytte ind på krogen, medmindre han har tilknytning til egnen. Nu ikke så meget vrøvl. Gør, som jeg har sagt. Færdig. Hvad skal I have? Torter, 2 øller. Det kan du ikke. Luk så den dør. Det kan du ikke. Stå stille. Det er en ordre fra Jacobsen. Skal du blive ved med at være i kløerne på de mennesker? Åbenbart, ja. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Tror du, jeg kan? Man kan blive tvunget til at gøre mange ting her i livet, som man ikke kan lide. Synes du, det er morsomt? Ja, fandme er det morsomt. Læg de ting på plads, og så kom ned. De kommer hjem fra Amerika og tror, de kan ordne alting i et snuptag. Selvom de er født i Danmark, hvad kender de så til danske forhold? Det er ikke længere vingården, det drejer sig om. Det er jordspekulation. Det er pludselig et hav af penge. Der er intet, der kan standse de mennesker. Jo, de kan. Jeg? Ja. Jeg ved gennem korrespondancen, dels med dem, dels med afdøde onkel Olsen, at familien Martin har forkøbsret til vingården. Så frem vinproduktionen fortsættes. Er det ikke rigtigt? Jo. Og de er født, Martin. De tilhører ganske vist en sidegren af familien. Men de ønsker da at fortsætte vinproduktionen. Gør de ikke? Jo, men... Godt, så køber vi 2 den i morgen i fællesskab. Jamen, jeg har ingen penge. Nej, men det har jeg. Og så synes jeg jo, at de skulle byde mig et glas af Martins meget berømte kirsebærvin. Ja, naturligvis. Undskyld. Ja, det hele er så overrumplende, så forvirrende. Ja, jeg fatter det slet ikke. Det er et dejligt hus. Tilhører det ham, vi kaldte onkel Olsen? Ja, jeg har arvet det efter ham. Han havde ikke noget familie. Jeg kendte de ham? Ah, kendt, det er som jeg sagt. Vi skrev en del sammen angående vingården, men det var før de kom ind i billedet. Skål. Skål. Ja, kvaliteten har sørme ikke noget galt med. Den produktion må fortsætte. Ja, det synes jeg også. Jeg synes, at der er noget bekendt ved dem. Synes de det? Ja. Har vi mødt hinanden før? Sig mig gang, hvem er han? Ja, det er Wilhelm Martin. Han er rejst til Amerika for mange år siden. Han er død. Kendte de ham? Ja, jeg husker ham flygtigt som en meget rar mand. Jeg har nu aldrig troet på alt det, man sagde om ham. Hvad sagde man der om ham? Ja, at han havde bedraget firmaet for et par 100.000, og det var derfor, han stak af med kone og børn. Hvorfor troede de ikke på det? Sådan var han ikke. Men det sagde onkel Olsen også. Onkel Olsen havde fundet ud af et eller andet, som han ikke ville fortælle mig. Han sagde, han ville gemme det til... Ja, jeg ved ikke, hvad han ville gemme det til. Nu er han også væk. Skal vi ikke drikke dus?
Jeg får pludselig lyst til at drikke dus med dig. Jeg hedder Erik. Jeg hedder Grete. Skål. Bulldozerne. Hvis de nu alligevel begynder nedrivningen i morgen. Ja, men det gør de ikke. Skål. Hvad der i vejen? Hvorfor vil lortet ikke starte? I trænger måske til en ekstra hestekraft. I gamle fælder svine står, indtil han dør af elde. Satan. Bare vent. Jeg skal sgu nok få ram på jer. Ja, jeg synes ellers, at det er Morten, der får ram på dig hver gang. Belønningen. Nej, det er nuller, der trænger til en lille simulans den dag. Godmorgen, hr. Jacobsen. Hvem har bedt dem om at fylde olie på? Grete. Grete Martin. Det har hun ikke noget med at gøre. Hvad? Det plejer det ellers at sortere under hende. Jamen, det gør det altså ikke mere, og der skal ikke fyldes olie på. Nå. Hørte de ikke, hvad jeg sagde? Jamen, det er da ikke dem, der er af vingården. Det er konsulen. Og når Grete beder mig om at fylde olie på, så fylder jeg på, indtil jeg har fået en anden besked af rette vedkommende. De bliver nok klogere, Palsen. Ja, det håber jeg også inderligt, jeg gør. Er løbet tør for olie? Nej, du, det er ikke det, der er i vejen. Hvad er det så? Ja, så hvis jeg vidste det, du. Så ved du, hvor der er en telefon her i nærheden? Ikke her, men hjemme hos mig. Nå, hvor er det? Bare følg med. Deres financier. Er det den dansk-amerikaner, der bor nede på krogen? Ja. Hvor vil de det fra? Så burde han være her nu. Der er jo ikke langt fra kroner hertil. Han skulle helt ind til byen og ordne noget med sin bank først. Så venter vi. Vingården. Ja, det er mig. Hvor? Hos en købmand. Min bil gik pludselig i stå. Ja, Falk kan først hente mig om en time. Ja, jeg har prøvet med en taxa, men det er åbenbart også svært. Ja. Ja, jeg kommer så hurtigt jeg kan. Et øjeblik. Det er Erik Hein. Ham jeg talte om. Hans bil er gået i stykker. Han er blevet forsinket. Lad mig for. Hallo. Jeg er advokat Jacobsen. Jeg går der herind. Ja, det er jo beklageligt, men det kan vi ikke vente på. Ja, jeg ved godt, hvor det ligger. Det er en 7-8 kilometer herfra. Så det kan de jo nok ikke nå. Ja, naturligvis, hvis de når frem til tiden, så er vi da absolut forhandlingsvenlige. Øjeblik, så skal de få hende. Hallo? Ja, jeg ved nøjagtigt, hvor det er. Jeg skal sørge for, at du bliver hentet. Nå, så må jeg hellere køre ind og hente ham. I hvis vogn? Har du din egen med? Nej, men jeg kan vel tage din. Jeg låner af princip aldrig min bil ud. Ja, jeg går ud fra, at du har det på samme måde, Johan. Naturligvis. Man kan jo mærke det lige med det samme, hvis det er en anden, der har fingre i ens vogn. Jamen, det kan I da ikke. Manden ringer pænt og siger, at han er forsinket, og... Den telefonopringning er det rene fup. Det er naturligvis noget, Grete har lavet for at trække tiden ud. Ja, lad os gøre en ende på sagen. Lad os skrive de papirer under os og hæve dette latterlige møde. Ja. Nej. Som borgmester og advokat kan jeg ikke gå med til noget, der ikke er fuldt ud reglementeret. Vi venter. Hvis herr Hein når frem til tiden, så... Men det kan han jo ikke. I ved jo godt, hvor svært det er at få en taxa her på egnen. Anders. Nu far ikke vil låne mig sin vogn. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Vis dig som et mandfolk. Rejse dig. Slå i bordet. Så gør jeg det. Nu skal jeg sige jer en ting. Det her kan ikke være bekendt. Det klæder dig lige frem. Fortsæt. Hvor skal du hen i den fart? Hente Vingårdens redningsmand! I må yes!
så haster det. Ja. Har vi ikke fået det fart på? Giv hende rap med pæsk. Din nuller og drab. Nej, nu har jeg aldrig hørt noget lignende hele mit udslagende liv. Tag tømmerne. Ja. Lille nuller. Ja, det er mig. Værsgo, Kjeld Braus. Jamen. Jamen, man venter den på vingården. De ved, hvor den ligger. Ja, Så kom der afsted. Jeg hører nu her. Hvem er de? Caroline Martin. Vi snakkes ved senere. Kør nu, menneske. Hun kunne godt have vundet derbyet. Ja, for 20-30 år siden. Erik Hein. Undskyld, hvis jeg er forsinket. Det er helt i orden. Den mangler 4 minutter i 12. Tak. Og hvad kan vi så gøre for dem her, Hein? Ja, det er naturligvis rigtigt, at en af familien Martin har forkøbsret til vingården, specielt så frem vedkommende vil drive firmaet videre. Og pengene har de jo også, men... Men hvad? Ja, spørgsmålet er, om vi kan anerkende frøken Grete Martin som tilhørende familien. Hun er jo en fjern slægtning. Hvad mener du, Johan? Jeg siger nej. Det kan jeg godt forstå. Min mands slægtskab med Grete Martin er så langt ude, så... Spiller ingen rolle, så køber jeg den selv. Farbror. Farbror? Ja. Jeg er søn af din bror Wilhelm, som rejste til Amerika. Hvorfor kalder de dem så for Erik Hein? Det gør jeg en gang imellem. Det er min mors pigenavn. Ja, det burde de da vide alle sammen. Det er løgn. Det er simpelthen løgn. De faldt ned med en flyvemaskine. Og blev slået ihjel, da de var 10 år. Ser jeg sådan ud? Ligner jeg et spøgelse? Det lyder meget usandsynligt. Vi fik i sin tid at vide, at Wilhelm Martin, hans kone og hans søn omkom ved en flyveulykke i Amerika for... Ja, det er snart mange år siden. Det er mange år siden. Begge mine forældre omkom ved den flyveulykke, men jeg var slet ikke med i maskinen. Det er løgn. Det er svindel. Kan de bevise, at de er en søn af Wilhelm Martin? Naturligvis. Hvad forlanger de? Dåbsattest. Kørekort. Pas. Ja, dette forandrer naturligvis sagen betydeligt. Gør det det? Ja, må ikke. Det er jo en helt ny situation, så jeg må lige drøfte igennem med deres farmor. Er der noget at drøfte? Jeg har forkøbsret, og jeg har pengene. Det skal også kun være et øjeblik. Vi går lige ind ved siden af. Hold da din kæft. Jeg sagde ikke et ord. Jo, du sagde shh. Man kigger ikke ind igennem nøglehuller. Hvor er det dog morsomt. Hvad er det, der er morsomt? At de ikke er døse. Ja, det synes jeg da også. Ja, det kan jo godt gøre en lille smule forvirret, når man sådan pludselig bliver tante til en fuldt udvokset nevø. Det kan jeg da godt forstå. Men nu da vi er i familie, så synes jeg ligefrem, at det er min pligt at advare dem. Mod hvad? Mod at købe vingården. Det er en dødssyg forretning. Nå, det var det da ikke før siden. Da de rejste herfra, var de en lille dreng. Og der er sket mange ting i de mellemliggende år, som... Som ikke rigtig tåler dagens lys. Men Gud, hvad mener de med det? Nå, ikke noget. Jeg troede bare, det var det, de ville sige. Undskyld mig et øjeblik. Da, la, la,
Hvad i himmels navn foregår her? Vi øver os, ja. Der skal jo snart være høstbal. Sig mig engang, hvor længe har du i sinde at beholde de to rædselsfulde klovner her? De er jo ikke til at holde ud. Deres farbror er kommet til et noget andet resultat. Han vil slet ikke sælge vingården. Hvad skal det sige? Ja, deres farbror respekterer naturligvis deres forkøbsret den dag, han ønsker at sælge. Det er bare ikke aktuelt nu. Og han fortsætter vinproduktionen? Ja, naturligvis. Og kører firmaet helt i sænk, så det til sidst ikke er en krone værd. Nej, det er for stærkt. Er man virkelig nødt til at finde sig i den slags grove insinuationer? Kan I ikke lade være med at skændes til jeg er gået? Jeg forstår naturligvis godt deres skuffelse. De er rejst hjem for at købe og overtage vingården, men jeg har en lille overraskelse i baghånden. Jeg har overtalt deres farbror til at sælge Sofienberg til dem. Sofienberg? Ja, hvis de er interesserede. Det er dog der, de først og fremmest har tilbragt deres barndomsår. Jeg er interesseret. På én betingelse. Jeg tror, de misforstår situationen. De kan ikke stille betingelser. Man viser dem en venlighed. Deres venlighed tvivler jeg stærkt på. Ligesom jeg tvivler på alt muligt andet. Nu synes jeg, de bliver ubehagelige. Er der nogen grund til det? Ja, i allerhøjeste grad. Bulldozerne dernede, de skulle jo jævne vingården med jorden. Det sker jo ikke nu, da deres farbror beholder ejendommen. Sørg lige for at få de bulldozer fjernet, hva'? Det er nu lettere sagt end gjort. Det kan nemlig ikke starte. Nå nej, det er sandt. Det kan de jo heller ikke. Men nu kan de. Det var lige de der manglede. Jeg kigger på Sofienberg. De kan godt regne med mig som køber. Det er jo sabotage. Hvorfor i alverden skal det menneske have lov til at købe Sofienberg? Der er jo overhovedet ikke været tale om at sælge Sofienberg. Nej, men det bliver der. Og hvis jeg var dig, så ville jeg afskede frøken Grete Martin. Selvom hun tilhører familien, så kan du ikke være tjent med at have en funktionær i firmaet, der i den grad modarbejder dine interesser. Tak for i dag. Jamen, det kan I da ikke. Jo, det kan du tro, vi kan. Du er fyret! Du kan gå med det samme. Jamen, Grete, det er fuldstændig meningsløst, det. Jeg er kun glad for det. Så slap jeg for selv at sige op. Det kan lige godt konstatere, Ian, at du er Vilhelms søn, og sådan at komme hjem igen og skal overtage dit fødehjem, Sofienberg. Ja. Hvad siger du, Jeppe? Ja, jeg siger, der er noget meget at overtage. Jeg mener, hvis man skal sammenligne det med, som det var før. Hvem er bestyrer på Sofienberg? Hvem har ansvaret? Ja, Jørgen. Jørgen Knudsen. Ja, han er god nok, hvis han altså kunne få lov til at være det. Ja, det hele er misrygtet. Det er jo ikke, at det er en kirsebærtræ, der ikke er passet. Nej. Nå, han kommer der. Nu kan du selv snakke med ham. Nå, hvordan var det at køre på min knaller? Hvordan er det at ride på min hest? Deres hest? Ja. Jeg køber Sofienberg med besætning, og jeg går ud fra at ridehesten følger med. Køber de Sofienberg? Ja. Jamen, det er jo pragtfuldt. Jørgen, kom lige. Det er den nye ejer af Sofienberg. Det er ham, du ved, jeg fortalte om, der lånte min knallert. Det må jeg sige. De har handlet hurtigt. Velkommen til Sofienberg. Er det dem, der bestyrer gården? Ja. Har de tid til at tage dem en ridetur sådan midt på dagen? Jeg forstår ikke, hvad de mener. Ikke det. Jeg har lige besigtiget markerne og frugtplantagen, og jeg har sjældent set noget så misrygtet. Nu har jeg sgu nok af det. Den afdeling sorterer slet ikke under mig, og konsulen har selv givet mig... For fremtid er det mig, der giver besked. Og der bliver ikke ret meget, der kommer til at sortere under dem. Ja, den tone gider jeg overhovedet ikke høre på. De er nøjagtigt lige så uforskammet som min far. Kom, Jørgen. Nej, hov, et øjeblik. De kører med Morten og Jeppe op til gården. Helvedes til facon. Hvad bilder han sig ind? Han er søn af Vilhelm. Vilhelm Martin, og det er ikke nogen, han bilder sig ind.
berettiger ham jo ikke til at være uforskammet. Jo. Siger du jo? Ja. Kan du ikke få nuller i gang? Jo. Vi har ligesom det halvtravlt. Ja. Den fordrukne krig har vel allerede en ordentlig blæser på. Jo. Sig mig, kan du ikke sige andet ja og jo? Jo. Tak for hjælpen. Hvilken hjælp? Ja, jeg lånte deres knaller, ikke? Uden den har jeg aldrig nået frem i tide til det møde. Jeg går ud fra, at de er på Grete Martin som mit parti. Jeg var. Det er jeg ikke mere. Hvorfor ikke? Sådan som de har opført den over for bestyreren. Min far har simpelthen forbudt ham at drive landbrug på Sofienberg. Er de konsulens datter? Ja. Dag, kusine. Kusine? Ja. Jeg hedder Erik Martin. Jeg er din kødelige fætter. Jeg tror, vi har en helt masse at snakke om. Kom. Du tager det destilleret forkert. Han er slet ikke så slem. Nej. Han er værre. Han ligner sin far. Du skal være glad til, at du ikke fik et par på skrinet. Jeg er revnende ligeglad. Jeg rejser. Hvad sker der her? Jeg rejser. Nej, det gør de ikke. Jo, det kan de bande på, jeg gør. Ej, Jeppe, tag lige bagage, du bærer op igen. Ja. Nej. Men, hallo. Hey, pas på den der. Ja, det er lad nu være. Det er mine kufferter. Så, lad nu være. Det er sgu godt gjort. Nu kan I hjælpe, hva'? Men før, der kunne I hjælpe. Hvad i alverden er meningen? Tror de kan diktere mig noget som helst? Nej, ikke jeg. Men, Line, synes du ikke også, Jørgen Knudsen skulle blive? Jo, absolut. Nu begriber jeg ikke et ord af det hele. Nej, men det kommer det til. Tag dem en ridetur sammen med Line, så vil hun forklare dem alt om den sag. Er han rigtig klog? Nej. Oven for den sindsbevægelse tror jeg godt nok, at lille Nuller trænger til en lille en. Nå, det gør vi andre måske ikke. Jo, du og jeg og lille Nuller, men ikke Morten. Han kunne nemt blive forfalden. Alle væser stykkelige og ondskabsfulde mennesker, jeg har mødt. Der er du lige godt den værste. Det kan du ikke mene, lille Morten. Konsulen er værre. Så det var altså ikke din skyld, at de bulldozer ikke ville starte konsul. Det var det ikke? Nej, men det ved jeg, Næver, det ved jeg. Skal vi prøve igen i morgen? Nej, lad os se tiden an. Hvor er den anden tåbe? Jamen, han stod jo konsulen lige og snakkede med. Så er det godt. Hvor har du været? Jeg kørte Erik Martin over til Sofienberg. Ved det fortøj, at hans bil var gået i stykker. Har jeg bedt om det? Nej. Har jeg givet tilladelse til det? Nej, men... Nipper! Nipper, spænd far for krigten i stand. Ja, velkommen til. Nej. Jamen, det er den andre, der kan. Jamen, hun bliver dårlig. Hun bliver syg med senere. Og jeg bliver syg af at se på dig. Nu kan det være nok. Så det tåbelige nummer, I lavede på kontoret. Jeg gider ikke at se dig mere, Jeppe. Og heller ikke Morten. I kan skubbe helvede til. Og du er fyret. Jamen, det kan det da umuligt mene. Jamen, jeg har da altid vågen her. Og lille Nuller, jamen, hvad skal det der blive, lille Nuller? Hestebøffer. Og det vil jeg sgu glæde mig til. Det får mig jo så sjældent. Hestebøffer.
tænkte, sagde han. Og han ville sælge Nej, den tror jeg sgu på. Men nuller er for sag. Hende kan der blive nogen ordentlige bøffer ud af. Nu skal du se. Nu skal der få en lille en til ansigtet. Legoline! Jamen, jeg kan da ikke se det her nye spiritus, når nulleren får noget. Giv det min øl og en bitter. Må mor også få? Nej. Skidt. Jeg tror, de trænger til det. Jeg flytter i morgen, så hvis de vil være skværdige at gøre min regning op. Flytter de ind på Sofienberg så hurtigt? De ved det allerede. Her på egnen ved vi alting om hinanden. Så ved de måske også, at de stadigvæk er sorte i ansigtet. Så ved de måske også, hvad der skete, dengang min far rejste til Amerika, da han blev beskyldt for bedrageri, og hvad der skete bagefter. Så kender de måske også onkel Olsens hemmelighed. Jeg aner ikke, hvad de snakker om. Jo, de gør. De var nemlig husbestyrerinde hos min farfar på Sofienberg, lige til han døde. Så fik de pludselig udbetalt en sum penge af min farbror, som de købte kronen her for. Hvor ved de det fra? Fra onkel Olsen. Han skrev nemlig til mig, og sagde, når jeg kom hjem til Danmark, skulle jeg opsøge ham og dem. De ville fortælle mig adskilligt, som ikke rigtig tåler dagens lys. Onkel Olsen er død. Ja. Det er han. Men de lever stadigvæk. Jeg tror, det ville være klogt af dem at slutte mig til mit parti. Hvor er min nøgle? Det der sorte stads går ikke af med vand og sæbe. Prøv med margarine. Værsgo, det er min omgang. Jamen, Nicoline, det ligner dig slet ikke. Så var det lige bilnøglerne. Du vil da ikke ud og køre nu. Det kan du bande på, jeg ved. Du kan bare sidde her og drikke dig fuld. Hold nu op med det flæberi. Jeg skal nok sørge for, at du får nuller tilbage. Tror I virkelig, at hun kan ordne konsulen? Ja, det kan du tro, hun kan. Vil du virkelig rejse? Ja, hvad skal jeg blive her for? Din far har sørget for at få mig fyret. Jeg har spildt over mit liv på vingården. Så bare smidt ud fra det ene minut til det andet. Jeg fatter heller ikke, hvad der gik, far. Skal jeg ikke tale mere? Nej tak, jeg har slet ikke lyst til at blive. Jeg kan ikke holde ud og se, hvordan man helt bevidst kører vingården i sænk. I fortalte mig, at Wilhelm var død. Hans kone var død. Hans søn var død. Så det kunne være komplet ligegyldigt alt sammen. Sis dig nu ned, ikke? Der er jo ingen grund til at råbe op. Nå, det synes du ikke. Du har fubbet mig hele livet igennem, men nu skal det også være slut. Hvad mener du med det? Jeg mener, at jeg ikke har i sinde at holde kæft et sekund længere. Det bliver du nok nødt til. Har du lyst til at komme i spillet for falsk vidneforklaring? Og hvad tror du, din datter vil sige? Du mener vores datter? Skal du nu også til at rippe op i den gamle historie? Har jeg ikke betalt måske? Betalt? Du har snydt og bedraget hele dit liv. Altså, jeg gider ikke høre mere på dit ævl. Det kan godt være. Men det er der nok andre, der vil. Hvilke andre? Bilder du da virkelig ind, at der er nogen, der vil tro på dig? Det bliver påstand mod påstand. Og hvem vil man tro på? En foranværende tjenestepige. En løsagtig krokone med en uægte datter. Det her, det vil du komme til at fortryde, Johan. Nå, hvad er det? Ja. Din nevø Erik er på sporet af onkel Olsens hemmelighed. Onkel Olsens hemmelighed? Ja. Han skrev en tilståelse før sin død. Det fortalte han mig. Han sagde, at han ville gemme den til hvis rette vedkommende dukkede op. Og rette vedkommende må være Erik, Wilhelms søn. Det er løgn. Det er simpelthen løgn. Onkel Olsen var min mand fuldt og helt. Han ville aldrig have drømt om at falde mig i ryggen. Hvorfor skriger du sådan op? Undskyld. Jeg vidste ikke, at du havde besøg. Det har han heller ikke mere. Besøgstiden er forbi.
Hvad i alverden vil det skrækkelige kvindemenneske her? På denne tid af aften? Jeg må fatte Jacobsen. Jeg må fatte Jacobsen omgående. Det er Jacobsen. Hvad? Nicoline? Ja, hist da nu ned. Hvis der skulle findes sådan et stykke papir blandt onkel Olsens efterladenskaber, så har den unge mand i hvert fald ikke fået det. Ja, det kan du da sige dig selv, så han er fremlagt i dag ved mødet. Tag det nu roligt, tag en sovetablet, gå i seng og lad mig klare dette her. Godnat. Er det da slet intet, der kan få dig til at ændre din beslutning? Nej. Men du er så glad for det her hus, det... Lad mig nu være i fred. Skal du ikke snart gå? Jo. Hallo? Hvem? Jo, han er her. Jeg har et øjeblik. Det er din far. Hallo? God aften. Ja, jeg tænkte jo nok, at jeg kunne finde dig der. Du er jo så svag for den unge dame. Jeg er frygtelig ked af det, der skete i dag. Jeg vil da meget gerne gøre noget for hende. Ja, det tror jeg slet ikke, hun bryder sig om. Hun rejser. Ja, hun flytter fra huset. Møblerne? Jamen, det skal jeg da spørge hende om. Synes du virkelig, det er så morsomt? Ja, det er simpelthen det morsomste, jeg har hørt. Må man have lov at med? Ja, du ved Anders' far, advokat Jacobsen. Han har lige fået mig fyret i dag. Og som et plaster på såret vil jeg nu købe alle de gamle møbler, som jeg har arvet efter onkel Olsen. Ja, jeg kan ikke se, der er noget at le af. Far er virkelig ked af det. Og det med møblerne, det mente han. Nu kan du jo tænke over det. Godnat. Vil du virkelig rejse? Nej, begynder du nu også? Jeg troede, vi skulle overtage Vingården i fællesskab. Var det ikke aftalen? De giver aldrig afkald på Vingården. Er du sikker? Ja. De kan blive tvunget til det. Hvordan? Hvis bare jeg vidste. Hvis bare jeg vidste, hvad det var, der var onkel Olsens hemmelighed. Vi begyndte at skrive sammen for et par år siden, onkel Olsen og jeg. Det var mig, der skrev først. Jeg kendte ham jo fra dreng. Først troede han slet ikke, at jeg var Vilhelm Martins søn. Jeg var jo erklæret for død. Men senere så bad han mig komme hjem. Han ville være fuldstændig sikker på, at jeg var den, jeg udgav mig for. Før han røbede sin hemmelighed. Han sagde også noget til mig. Men hvad gik det hele ud på? Ja, jeg ved ikke. Et eller andet med, at far var uskyldig i bedrageriet mod Vingården. Onkel Olsen skrev det hele ned, men han ville ikke sende mig det. Han ville have, at jeg selv skulle komme og hente det. Typisk onkel Olsen. Mistroisk, mistænksom, menneskesky. Det vil være værre med årene. Ja, det var virkelig, som om han bar på en hemmelighed. Selvfølgelig. Hvad er selvfølgelig? Hvis det er noget, han har skrevet ned, så er det naturligvis gemt her i huset. Det ved Jacobsen. Og det er derfor, han pludselig er blevet så interesseret i at købe de gamle møbler. Jeg tror, du har ret. Nu ingen. Kom så med det sidste lille bimseben. Ja, sådan, sådan. Ja, sådan. Ja, sådan. Ja. Er vi snart færdige? Jo, nu. Så går rouletten. Med den liste. Kan du selv liste rigtig pænt? Det er nat. Nu tager tyvene fat. Kan du da aldrig holde den kage lukket? Slog du det? Ja. Jamen, det var godt. Tør.
du endelig holde op med det hækkeri, lille nuller. Der er til, at vi er kommet ud af gården. Jeg kan godt få den til at holde op. Man skal bare gøre den forskrækket. Der er rigtig, der kan blive bange for dig. Nå, det ved du nok. Man kan også gå en helt anden vej. Man kan sige, hey, nikke, giv mig sødmælk og drikke. Kunne du virkelig nænde og give lille nuller sødmælk? Sådan en dyreplejer. En lille nuller. Ja, hvis onkel Olsen har gemt nogle papirer, så er det i hvert tilfælde ikke her i huset. Nej, jeg tror, du har ret. Ja, det billede der af din far, det er dit. Tag det bare. Tak skal du have. Det er jeg glad for. Dengang Nuller kun var føl, der blev hun flasket op med øl. Siden faldt det søde svin i vandet og fik brændevin. Nuller, hun ligner en gyngehest, hun er hælefuld, når hun har det bedst. Hun skulle have styrt hjem med redningsvest, og diætmad, noget der slanker. Nuller, hun ligner et nokkefor, hun får glade lår, når hun får en tår. Det har hun fået i 20 år, det er noget, der giver skavanker. Nikke, giv den sød mælk og drikke, skummemælk og kernemælk, så slap den sin hikke. Hvem drikker sødmælk? Måske en rødkælk. Nuller gør det ikke. Nuller, hun skulle på antabus, drikke sodavand, har en antisjus. Blusset på lampen er faren til blus, jo for Nuller, hun er dranker. Dengang Nuller kun var barn, der var hun meget uerfaren. Tænk, så møder hun en tingest, en herrehest, en præmiehingst. Nuller, hun ligner en gyngehest, nu skal hun til fest, hun er hædersgæst. Borte er styrt hjem og redningsvest, og hun svinger og hun drejer. Hingsten er ude på eventyr, så det er en charmefyr, så da dagen gryer, og han er vild som et prærietyr, så står Nuller der og svejer. Nikke, giv den sødmælk og drikke, skummemælk og kernemælk, så slap den sin hække. Hingsten han hakker, hoppen hun sparker, det der vil hun ikke. Nuller den dødssyge rokker mere, da han kom for nær, så blev hun kontrær. Alt det besvær han kan godt lade være, hun vil hellere have en bager. Det er kun en spøj, det er kun en spøj. Du må indrømme, at Nuller drikker. Hvad fanden bilder I jer en lege hestetyve? Er det noget, jeg lærte af ham amerikaneren, hva'? Nå, lært. Der var visse ting, vi kunne i forvejen. Jeg skal i hvert fald lære dig at holde snuden væk fra den dødssyge gyngehest i fremtiden. Sorvæk! Du kan ikke lade dig små helt dig mindre dig selv! Er du måske også mindre, hva'? Nej! Jo! Ja! Nej! Du rører hende inde. Du lader Nuller være. Det er ikke tid til det nu. Hvad er der går i vejen, Morten? Det var han er ved at slå hjem. Og nu lader jeg. Skyld, han er. Hey. Så er vi gang. Jeg tager lige en tur til. Kom så.
Du gør det! Det kan du tro, jeg gør. Og jeg kører stærkt. Du skal komme til at løbe, det gamle skrummel. Hun dør! Hun dør! Hun får et hjerteslag! Ja, hvad så? Du skal jo slagtes alligevel. Lille Nulle. Og de onde mennesker. Hvor så den hestbænd fra? Kan du også slå mig ned? Hvor så den hestbænd fra, siger jeg? Jeg skal have den hest med hjem. Du skal ikke have nogen hest med hjem, i hvert fald ikke på den facon. Det er jo dyrplageri. Nu skal jeg sige dig en ting. For satan! Tillykke med handlen. Jeg er glad for, at det blev dem, der fik Sofienberg. Er de? Ja, jeg kunne ikke gevaldigt godt lide deres far. Han var både charmerende og velbegavet. Ja, det var synd. Hvad var synd? At det skulle gå ham sådan. Hvad mener de? Ja, det ved de jo godt, ikke? Han bedrog firmaet for 200.000. Ja, jeg kunne ikke gøre for, at han var lidt sent i en eventyr og en spiller, men nogle forbryder, det var han ikke. Blev det bedrageri nogensinde bevist? Ja, må det ikke. Han skrev jo selv under på en tilståelse. Har de den? Ja. Må jeg se den? Ja, naturligvis. Her er den. Jeg tror, den ligger øverst i bunken. Ja. Undertegnede Vilhelm Peter Andreas Martin erkender herved at have gjort mig skyldig i bedrageri og underslæb over for firmaet Vingården. Beløbets størrelse udgør ca. 200.000 kroner. Må jeg selv læse det? Ja. Værsgo. Ja. De er skrevet på deres brevpapir. Ja, som de ser det bevidnet, at deres farbror, konsul Johan Martin og fru Nicoline Pallesen. De har vel ikke noget imod at tage det med mig? Det vil da gud, jeg har. Jamen, de får det tilbage. Men det er da vanvittigt. Vil de øjeblikket give mig det stykke papir igen? Nej, ikke nu. Senere. Jamen, det er jo selvtægt. Jeg melder dem omgående til politiet. Ja, gør det. De har eksperter, der kan finde ud af, om underskriften er ægte. Sig mig, hvad er det, de insinuerer? Ingenting. Jeg vil bare være helt sikker i min sag. Og de skrev under som vitterlighedsvidne på min fars tilståelse. Skønt de vidste, den var falsk. Ja. Og de fik penge for det. Så mange penge, at de kunne købe kronen her. Det var ikke derfor, jeg gjorde det. Det kom først langt senere. Hvorfor gjorde de så? Fordi jeg elskede ham. Jeg ville forhindre, at Johan kom i fængsel. Min farbror? Ja. Han er far til min datter. Og deres far var jo død. Ham kunne de jo aldrig skade. Vil det sige, at det dokument, min fars påståede tilståelse om bedrageri, først blev oprettet efter hans død? Ja. Det er dog ganske ualmindelig gemente. Svin en død mands rygte til. Vi må have fat i det stykke papir. Det ordner du. Ja, men hvordan? Det ved jeg ikke. Find ud af det. Du plejer jo ikke at være bange for at anvende de lidt grovere metoder. Og det er dig, der hænger på den, hvis der sker noget. Jeg anede intet om, at den tilståelse var falsk. Vil du virkelig påstå, at du ikke vidste, at det var mig, der skrev din brors navn efter? Ja, naturligvis. Det var jo dig selv, der dikterede ordlyden. Det var dig, der fik ideen. Det var dig, der var med til at bruge pengene. Du husker vist forkert. Skaf det stykke papir, og så taler vi ikke mere om det. I tilfælde af en retssag, vil de så fortælle dommeren alt det, de lige har siddet og fortalt mig? Ja. Jamen, hvad kan det nytte? Der er jo ingen, der ville tro mig. Jacobsen ringede mig op i formiddags lige efter, at de havde været hos ham, og han sagde... Hvad sagde han? Han sagde, at han ville stemple mig som en gemen løgnerske. Og anklage mig for afpresning.
Og når han stod op i en ret som borgmester og kendt advokat, så kunne jeg sige mig selv, at det var hans ord, man ville tro på. Alt, hvad jeg sagde, ville blive opfattet som løgn. Ja, det er nogle snu og durkdrevne personager, du har med at gøre. Tja, nu har jeg fortalt jer, hvordan landet ligger. Jeg betragter jer alle sammen som mine venner. Derfor synes jeg også, I har krav på at få det hele at vide. Og hvad vil du gøre ved det? Jeg ved det ikke endnu. Det er klart, at Nicolines vidneudsagn ikke er nok. Det har Jacobsen uden tvivl ret i. Jamen, en skriftekspert må da kunne konstatere, at man har forfalsket din fars underskrift. Nemlig. Det er også den vej, jeg vil gå i første omgang. Og hvad så? Politianmeldelse? Ja. Synes du ikke, de har fortjent det? Jeg er normalt ikke ude efter hævn eller ødelægge andre mennesker. Men i det her tilfælde... Jeg ved sgu ikke, men... Jeg synes i hvert fald, de har handlet meget groft. Jeg har ikke noget imod, at jeg tager hjem nu, vel? Jeg følger dig hjem. Vil du virkelig? Også efter alt det, du har hørt om far? Ej, Line. Jeg skulle nok ikke have sagt alt det, mens Line var til stede. Det er synd for hende. Hun er en sød pige. Går du nu også? Ja, du må vist være på de tider. Jeg følger dig hjem. Jeg kan desværre ikke køre dig. Nej, men hvornår får du egentlig din vogn? Ja, de sagde på værkstedet, og sagde, at hun skulle gå en uges tid. Alle mennesker i hele verden, de er så forlovede. Bare ikke jeg. Hvad mener du med det? Jeg er alene måske ikke forlovet med Jørgen, og bliver Gret måske ikke forlovet med Erik. Jo, det skal nok have sin rigtighed. Men hvad så med mig? Du? Jamen, du er sgu da forlovet med nuller. Sig mig, er hun ikke en damehest? Jo, det er hun. Hun både bider og sparker, hvis der er noget, der andet passer hende. Hun er præcis ligesom alle andre damer, der er temperatur.
Hvad er der sket? Skaf noget lys. Hvad fanden er der sket? Selvfølgelig. Selvfølgelig hvad? Du, jeg må have fat i Grete. Her midt om natten? Ja! Et spøgelse. Kom, Malmers Villerit. Jeg har fundet det! Jeg har fundet husets hemmelighed! Jamen, Edvardsdyrenes. Hørte du det? Ja, han har fundet onkelosens hemmelighed. Jamen, det var jo helt kolonormt. Hvorfor det? Kender du onkelosens hemmelighed? Ja, hvis jeg kendte onkelosens hemmelighed, så var det jo nogle hemmeligheder. Grete, luk op! Hører du? Skynd dig, luk op! Grete, luk op! Det er mig, Erik! Kom nu op! Jeg har jo fundet det. Hvad har du fundet? Onkel Olsens hemmelighed! Kom! Skynd dig, kom! Nå, de slap nok ikke helt uskadt fra det i nat, hva'? Hvad mener I med det? Hold. Jeg faldt ned ad en trappe. Ja vel, ja. Var det en trappe på Sofienbæren, Nipper? Min mand er optaget. Han sidder i et vigtigt møde. Han kan desværre ikke tage imod dem lige nu. Det bliver han sandelig nødt til. Nej, det er dog for stærkt. Nipper! Vil de øjeblikkeligt smide det menneske ud? De behøver de ikke, hvad jeg siger. Nå, de er her også, Jacobsen. Jamen, så er vi jo samlet alle sammen. Hvad fanden bilder de dem ind? Kom pressen ud og bank på. Der var heller ingen, der bankede på hos mig i nat, da man brød ind og stjal min fars falske tilståelse. Hvad er de fabler om? Nå, det ved du slet ikke. Jeg troede ellers, at Nipper havde afleveret dokumentet til dig. Eller til dem, her, Jacobsen. Et øjeblik, herr Martin, mener de det der dokument, som de egenhændigt tilegnede dem i går inde på mit kontor? Ja. Og de har det ikke mere? Ikke alene frarøver de mig et vigtigt dokument, de passer ikke engang på det. Jeg er bange for, at det her bliver en meget alvorlig historie for dem, herr Martin. Er de? Tænk det, jeg ikke. Det stykke papir er ganske uden betydning. Så behold det bare. Vil de virkelig insinuere, at enten jeg eller konsulen skulle stå bag det der påståede indbrud hos dem i nat? Skal vi så holde op med det komediespil og komme til sagen? Jamen, hvad er det for en sag, det drejer sig om? Onkel Olsens hemmelighed. Afdøde regnskabsfører Olsens efterladte dokumenter, der beviser, at det ikke var min far, der bedrog firmaet for 200.000 kroner. Men dig, den fine, velrenommerede konsul Johan Martin, og den lige så fine, velrenommerede advokat og borgmester Jacobsen. Manden med de mange tillidshverv. Det er grove beskyldninger, herr Martin. Det er injurier, men det er de vel klar over. Medmindre de kan bevise deres påstand. Jo, men det er jo netop det, jeg kan. Alright, så vis os de dokumenter. Ja, på rette tid og sted. Og det er ikke her og nu, mener de? Nej. De har dem ikke på den? Nej, de ligger, hvor de hele tiden har ligget. Jeg er en modstander af vold, herr Martin. Men det er Nipper ikke. Vel? Her kan jeg ikke gøre det fuldstændig sindssygt. Find de dokumenter. De er enten på Sofienbær eller Rosenhus. Jamen, du gør, som jeg siger. I spiller gale. Kom aldrig godt fra det her.
også har begået indbrud, der ser herrens ud. Jeg rider over til Vingården og ser, om jeg kan få fat i Erik og Grete. De skulle mødes der. Jeg tager med. Nej, rid over til Sofienberg og se, om den også er galt der. Altså, hvis ikke mine øjne og mine øvrige 7, 8, 9, 10 sanser bedrager mig, så er den unge Jacobsen ved at bryde i stuehuset på Sofienberg. Man kan da ikke sådan trænge ind til folk, når man ikke er inviteret. Men det skal han nu ikke slippe godt fra. Hvad skete der? Nemo slog dig ud. Men bagefter? Det er jo vanvittigt. Tænk, de smider os herned. Og nu er Anders sendt ud for at lede efter dokumentet. Hvordan finder det? Så er vi lige vidt. Selvfølgelig er vi ikke det. Selvfølgelig er vi ikke det. Det kan du da nok forstå. Hvis du vidste, hvor meget jeg ser den slags i Amerika. Og folk alligevel slipper godt fra det. Jeg troede bare ikke, man benyttede sig af den slags metoder her i landet. Jørgen! Jørgen! I kælderen! Jørgen! Du må se at få os ud herfra. Hvad i alverden laver I der? Ja, du må få os ud herfra. Der er ingen tid til forklaringer. Men pas på ham, Nipper. Hvad er du? Giv mig de nøgler. Skrå hvad med dig? Giv mig så de nøgler, Nipper. Jeg kommer hen. Ja, kom nærmere nu. Nærmere nu. Og dem her, du vil have. Ah! Det var Nipper, der kørte bort. Hvad er det, du siger? Tak skal du have, du. Jeg forstår ikke et ord af det hele. Nej, det behøver du heller ikke. Bare du forstår, hvad jeg siger til dig nu. Se, konsulen og Jacobsen er stadig oppe i kontoret, og sørg for, at de bliver, hvor de er. Tag til Nicoline på krogen og ring til politiet. Og det er ikke meget til. Han er sluppet ud. Han red væk. Ja, men så tror jeg også, at jeg tager afsted nu. Jeg har glemt, at jeg har et vigtigt bestyrelsesmøde inde i byen. Jamen, det kan du da ikke. Hvorfor ikke? Hvem skulle forhindre mig i det? Jeg. Det tager ingen steder. De har ret. Jeg har ombestemt mig. Jeg tager ingen steder. Jeg ved en mund, man gør, men man må kunne lave et eller andet så lort, inden går i gang. Ja, det er sgu meget let. Man skal bare... for syns, nu er lille forbandet for bistre smådjævler, den skal så sagt. Gør det ondt? Ja! Nå, men det var godt. Hvad laver I? Utysselstreger. Den unge Jacobsen er ude med snøren. Ja, han er brudt ind på gården, men han skal komme herfra. Det skal jeg nu. Ja, ja! Igen! Ja, dengang gjorde det ondt. Lad mig. Har du travlt? Ja, for så kan det godt komme i vanskeligheder. Din bil, den har det ikke så godt. Men du er da velkommen til at biholde vores andre med selskab.
Jamen, skulle vi alligevel ikke have sendt bud efter landbetjenten? Rasmussen? Ja. Den skvatrøv. Han vil ikke turde blande sig i noget med konsulen. Og slet ikke at tale om borgmesteren. Jamen, så politiet ind i byen da. De ville ikke kunne nå at komme herud, før det hele var overstået. Hvis der endelig skal gøres op med de varyler, så vil jeg skulle være på pletten. Det vil jeg ikke gå glip af. Jamen, Nicoline, det kunne da også godt tænke sig. Der sker også så sjældent noget her på egnen. Hop nu ind. Måns tro, det var på tide, at du afleverede onkel Olsens hemmelighed til os. Ja, for det var jo den, du var inde for at stjæle, ikke sandt? Efter ham! Han har papirerne! Så du har. Onde hyren med nipper. Nu er det vist på tide, at vi blander os. Jeg spænder lige nuller for vognen. Nej, de eneste heste, vi så har brug for nu, det er portles heste. Godt! Jeg synes, at jeg hører motorlarm i det fjerne.
Hvad delen er det for noget ammunition, du bruger? Avl. Bare man der får foretage sig noget. Ja, jeg er ligeglad med vingården og papirer. Bare der ikke er sket Erik noget. Bare der ikke er sket Jørgen noget. De skal nok klare den. Gud vær lovet. Hvorfor siger du det? Nip og slap væk med papirerne. Det skulle vel ikke rent tilfældigvis være disse her. Hvor i alverden har I bøjet af med det? Og I tænker da også kun på jer selv og papirer. Hvad med Jørgen? Du har ret. Men hvor skal du nu hen? Til Vingård. Følg med alle sammen. Jeg tror, den onde lyn må de har glemt os. Ja, men det får de nu en lov til. Pallesen. Vend så den vogn og følg efter til vingården. Farvel, Jørgen. Farvel og have det godt. Det er en udmærket bestyrer, de har fået i den unge Jørgen Knudsen. Ham kan de være tjent med. Og hvis de nogensinde skulle få brug for en god sagfører, så ved de, hvor jeg bor. Jamen, hvad fanden er... Ja, det kan godt være, at jeg har dummet mig, men det er jo Lines forældre, og du er jo ikke ude efter at hævne dig, vel? Ja, du kunne jo godt have rådet politi og myndigheder ind i det, men det er da bedre at ordne sagen i mindelighed.
Sig mig engang, tror du overhovedet, de mennesker er indstillet på orden? Noget som helst i mindelighed? Jamen, alt er der i orden. Du får vingården, og din fars minde bliver renset. Jacobsen har lavet papirerne, og konsulen har skrevet dem under. Tror du, vi har spildt tiden, mens I renter legede røversoldater? Du er sgu pragtfuld, Jørgen. Ja, er han ikke? Ja, hun er sgu et pragtfuld. Hun er kun fuld. Det er ligesom en anden en, føler sig overflødig. Her er der ingen, der skal føle sig overflødig. Nu skal der festes. Ja, skal vi så gå i gang? Ja.